Hej, jeg hedder Peter fra Andersen & Nielsen. I dag vil jeg vise, hvordan vi skifter det almindelige blanke afløb ud med det nye sorte Infino-afløb. Det vi skal bruge der til er en stjerneskruetrækker, en ligekav og en umbraconøgle 8 mm. Vi starter med at tage den flade skruetrækker, vipper den her plade af her. Herinde skal vi have fat i stjerneskruetrækkeren, og de to små skruer skal vi have skruet ud. Derefter kan vi tage det sorte nye og det kan vi så montere med de to skruer her. Og derefter kan vi så sætte pladen på her. Så skal vi have skiftet kurvebenzinen. Her skal vi bruge 8 mm umbraconøgle. Vi skal have løsnet centerskruen hernede i bunden. Den nye skål nede i bunden hernede. Og centerskruen tilbage igen. Og så har vi proppen, vi kan sætte i. Så er den færdig.